Når du gør... Vent, for fuck er min FPS så low? Vent lidt, 2 sek. Jeg siger 2 sek til dig, og så siger jeg kraft over 2 sek. Jeg closer bare middle, fordi så har jeg... Nej, 2 sek. Og så popper mig så bøsse. Så jeg skal lige det her. What the fuck? Jeg vil gerne have sådan 200 fps. Er der ikke noget, jeg kan gøre for min FPS ikke er så low på Minecraft? Jo. Hold nu kæft, bro. Hvor fuck blev min pearl af, altså? My god. Det er kun fordi, det er kun på grund af min FPS. Jamen sådan helt seriøst, det er slemt. Det er det fucking slemt. Nej, det gør jeg. Nej. Nej, det gør jeg. Det er kun på grund af min, bare lige så I ved det ikke. Det er kun på grund af min FPS er på 31. Det er kun på grund af min FPS er på 33. Se du shit, altså. Ups.